Kom. Må du bedste holde vinde? Det var hovedet. Nej, vi skal nok bare sidde mod jer. Ja, vi skal nok sidde mod jer. Ja, det jo. Kom så! Kom nu! Jeg flasher ind. Jeg pitter. Jeg satte mig. Nice! Sindssygt! Nice! Nice! Det var dårligt. Skal vi vende? Skal vi ikke bare flække dem nu? Jeg vil gerne. Smukker, CC. 2. Tak, kontrol. Jeg flasher. Jeg er helt ude. Træk nu. Ja, skyder mig i gang. Okay. Toren. Hvad for? Du har en flasher. Ja, ja, ja. Tænk bare, okay, hvor han smutter. Kom igen. Kom igen. De ser syge, hvis de nybegynder. Det mener jeg. Ja, det er. Ole. Nej, hej, han er lagt ud. Sidste street, jeg er endnu pænt. Det er ikke for alt. Han er bare endnu. Endnu pænt. Sidste er lukket. Jeg har pakket. Prøv at se dem nu, de tager pinde op på bordet. Fokus, fokus. Jeg flæs hjem. Jeg kom. Kommer dybt. Jeg ved, push en banan, han tonser med en auto. Kom igen. Man kunne se, at de sad med, hvad hedder det, benene oppe på bordet. Ja, jeg blev rigtig til os nu. Ja, ja, men det er jo lige meget, altså. Vi sidder og snyder, hva'? Man kunne se, at de sad med headset af og sådan noget. Hvem så det? Hvem så det i går? Ja, ja, hvor det var. Var det nemt, eller hvad? Ja, ja, det er ikke nemt. Må ikke tage kampen. Må ikke tage kampen. Må ikke tage kampen. Hvad sker der? Men gynder, hvad sker der? Var de gode, eller? Jeg har faktisk en lille overraskelse. En lille overraskelse, så hvis vi prøver at banke her, så... Ja, hvis det godt, hva'? Tak, okay. Tak for hjælpen, dreng. Også godt, det er, dreng. Jeg synes faktisk, vi var rigtig gode. Jeg synes, der er noget talent. Hvad kæmper vi for? Let's go!